Jamen, vi har købt et nybygget træhus, som vi har gået og drømt om at kunne få lov til at bygge, sådan som vi gerne vil bo i. Vi har haft et dejligt samarbejde med Frifelt. Det fra første kontakt, hvor vi ringede og prøvede at drøfte vores idé omkring, hvad det var, vi gik og drømte om, synes vi faktisk blev modtaget med åbne arme og fandt nogen, som lyttede på, hvad det var, vi gik og drømte om og forestillede os. Ting, som vi lagde vægt på, da vi skulle bygge et nyt hus, det var at kunne tilvælge nogle flere bæredygtighedselementer ind i vores hus. Et er at bygge et træhus, men noget andet er at kunne tilvælge nogle gode materialer, som har en bedre bæredygtighedsprofil. Og blandt andet vores varmekilde med Living Better. De har støttet op omkring de spørgsmål og de input, hvad vi er kommet med. Både i, hvordan vores hus skulle se ud, men også de ønsker, hvad vi havde til at kunne have en mere sådan bæredygtighedsprofil. Vi kan klart anbefale at bygge sammen med Frifelt. Det er et skønt og dejligt, troværdigt samarbejde, hvad du har med, eller vi i hvert fald har haft sammen med Frifelt.